kendte en lidt chancefattig kamp af Horsens, ender med en sejr til os med en scoring over tiden af Augusten. Hvad var det for en kamp, du oplevede i dag? Ja, meget fysisk og meget aggressiv. Og svært for os. Altså, Horsens dygtige ligesom stresset os. Jeg synes specielt første halvleg har vi... Der skal vi ærge os over, at vi ikke ligesom får udmyntet nogle gigantiske muligheder, ikke også? Eller ikke muligheder, men i hvert fald nogle omstillinger, hvor vi godt kunne have fået øje på, det her kunne vi godt have gjort lidt bedre. Men altså, ellers så blev det altså sådan en højdramatisk kamp, ikke? Også rose spillerne for, at det tog koldt vand i hovedet, ikke også? Omkring de her varer, som højst sandsynligt har været der. Som hverken Horsens eller vores var, de var overrasket over, at de blev dømt, ikke? Så det, vores spillere har faktisk meget godt styr på det nogle gange, om der ligesom er offside eller ej, men altså, der bevarede spillerne alligevel overskud og kæmpede videre, og så tog vi den mulighed igen efter et standardsituation, så det var godt, og vi er rigtig glade. Ja, og nu kan vi se, at spillerne lige er nede og hyldes en ekstra gang til fansene. Nu er det jo sikkert, at vi har endnu en sæson i Superligaen. Hvad er dine tanker lige omkring den situation, vi har bragt os ud af, kan man sige? Ja, men altså, det synes jeg er super, ikke også? Og det er vi rigtig glade for. Men altså har det også, at vi har to kampe tilbage, og for mig er turneringen slut nu. Vi vil rigtig gerne slutte ordentligt af på hjemmebane, ikke også? Og så har vi også en kamp mod OB, og vi er bevidste om, at vores resultater... at andre er afhængige af, hvordan er vi vi præsterer, så vi kommer til at forsøge at gøre alt for at få så mange point også i de sidste to kampe.